Vi har røde velurtæpper på scenen, og så kommer vi til en stjernehimmel et eller andet sted også, som sådan centreret. Det bliver fedt, mand. Prøv at lad os prøve det. Nu det er jul, nu det er jul. Alle nissebande nisser er så spændte på, hvor mange pakker de skal hente, om pakken den er blød. Tror du vi kan finde tilbage til magien? Yourself a merry little Christmas.